HK er jo en klub, hvor det sociale vægt er utrolig højt, hvor spillerne har det rigtig godt med hinanden, men man er også kommet så højt op nu her, at tingene de bliver taget yderst seriøst. Og i den række, vi spiller i, der er der 6-7 fuldtidsansatte klubber, hvor spillere og trænere de er på fuldtid og ikke laver andet. Så kan man sige, så er vi jo sådan lidt en fyraftensklub, hvor vores spillere arbejder og studerer ved siden af. Så man kan sige, vi er lidt i første division på trods, men klubben er også inde i en rigtig god udvikling med nyt stadion, ny kunstgræsbane. Vi har en ny organisation omkring førsteholdet. Det er, inden jeg kom til, der var der vel nærmest kun en træner og en assistenttræner. Nu er der også en sportschef og fyser og massør, og jamen, vi har fået vores nye stadion. Der vil jeg komme en supportgruppe. Så man kan sige, mere og mere så minder det om en eliteklub. Vores anden hold, der kommer op i Danmarksserien, vi har fået et tredje hold, så der er også ved at komme noget god bredde i det. Og det er klart, at vores hovedsponsor, DS-gruppen, har jo selvfølgelig været en vigtig medspiller i den del her, med Svend Ståhl i spidsen, men derudover også, at hele netværket omkring klubben er blevet udvidet. Nu er de også begyndt med netværksgrupper, så der er sket en hel masse her i HK. Så for at gøre en lang smør rigtig kort, så er man gået fra at være serieklub til eliteklub på meget kort tid. Der er ingen tvivl om ren marketingmæssigt, så betyder det jo enormt meget for en lille by med Hobros størrelse, at vi uge efter uge bliver nævnt i landsdækkende medier, sammen med byer som Esbjerg, Randers og Fredericia og Slagelse. Så der er ingen tvivl om, at markeds eller brandværdimæssigt er det jo helt vildt vigtigt for sådan en klub som by som Hobro og Mariagerfjord Kommune, at vi har et første divisionshold. Og der er mange stort set alle vores konkurrenter på stadion tager også store reklamespots med reklamer for kommunen, for det er ekstremt vigtigt for kommunerne, den brandingværdi, der er i at have sådan et hold her. Så der er ingen tvivl om, at Mariagerfjord Kommune og Hobro by især har enorm glæde af, at vi er i første division. Jo højere man kommer op i rækkerne, jo sjovere synes folk også, det er at komme og kigge på, jo flere tilskuere kommer der også. Og man kan sige, at der skal ligesom være en vis mængde tilskuere, før man kan lave en supportgruppe, og det hilser vi enormt meget velkommen. Det er klart, jo mere støtte vi kan få uden for banen, jo større chance er der også for, at spillerne kan præstere på banen, og jo mere stemning og gang i lægterne der er, jo sjovere er det jo at træne de her 5 gange om ugen, og styrketræne og crossfit-træne, og prøve at være skarp til kampen. Så jo bedre stemning der er, jo sjovere er der at få spillere. Det hilser vi selvfølgelig utrolig velkommen. Tusind tak skal du have. Det var så let.